Det er altid en fornøjelse, når der er nogen, der kommer og vil give os lidt liv og glæde. Og her i coronatiden, tusind tak, fordi I er kommet. Det er vi rigtig glade for. Så jeg håber, at vi må få noget fornøjelig tid sammen her. Skal vi her give dem en bifald til at starte med, så tror jeg, at de bliver ekstra gode. Velkommen til.